Nej, fordi Sig bare. det er jo bare lyden, vi skal høre. Jeg vil tale på den. Jeg hedder Ulla Hylgaard, og jeg er uddannet musikterapeut ved Aalborg Universitet. Musikterapi er sådan et fag, hvor man arbejder med musik som kommunikationsmiddel. Det kan især være med mennesker, som har mistet evnen til at kommunikere verbalt. Jeg arbejder blandt andet med mennesker, der er demensramte, og med børn med hjerneskade. Og så i dag er det sådan, at jeg skal indspille et nummer med Rebecca. Rebecca har lavet sit eget nummer, skrevet teksten selv. Jeg har hjulpet hende lidt med musikken. Rebecca, hun er 13 år, og jeg tror, det betyder rigtig meget for hende at få lov til at indspille sit eget nummer i et rigtigt studie endda, som vi har fået lov til at være i, takket være Gentofte Kommune, har betalt en dag herinde i Mill Factory i Nordvestkvarteret. Så det bliver rigtig spændende. Jeg har fundet den. Okay. Det var for en. Det er den her. Vi har arbejdet sammen i 10 uger om at lave det her nummer. Jeg er kommet ud, hvor Rebecca bor. Et specialt børnehjem, der ligger i Gentofte. Og så i de her 10 uger har vi fået sat det her nummer sammen og øvet det rigtig mange gange. Rebecca, hun har en ADHD-diagnose, så hun er meget aktiv, men hun har faktisk formået at koncentrere sig om at lave den her sang, og endda tegne en masse covers, som skal sættes ned på selve CD'erne. Hej, jeg hedder Bo. Jeg er producer, og jeg har et lydstudie herude i Nordvest København, hvor jeg laver musik hele tiden, hver dag. Og i dag der kommer Rebecca ud og besøger mig, og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Fordi hun har sendt mig nogle helt vildt flotte billeder også, som hun gerne vil have uden på CD'en. Og I kan faktisk lige se med over, de er herovre. Det er for eksempel en af dem her. I kan se, hun har lavet. Og hvis I lige er heldige, så kan vi hente en mere frem her, der ser sådan her ud. I se her. Hvad siger I til det? Jeg synes, de er rigtig flotte. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Hun kommer lige om lidt, og vi har indspillet hele hendes nummer. Hun har et nummer, der hedder Venner, som vi skal lave her i dag. Så det har vi indspillet her i forhold. Carsten. Jeg er afdelingsleder på Broen, hvor Rebecca hun bor, og jeg har været så heldig at få lov til at spille trommer til det nummer, eller på det nummer, som Rebecca hun skal indspille i dag. Jeg er meget stolt og glad på Rebeccas vegne over, at hun nu endelig kan stå i studiet og indsynge hendes sang. Så vi er meget spændte. Så skal du prøve at høre, hvordan nummeret lyder nu, for det har vi faktisk lavet klar til dig. Så kan vi ikke høre det med trommer og bas på? Nej, det kan godt være. Vi sætter os lige derinde, så lytter vi til nummeret. Ja, hvor fanden er musikken? Vil du høre det? Ja. Det er sjovt at være venner, det kan jeg lide. Det er ikke så sjovt, når det går forbi. Jo, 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 jo. Sangen er god, det er smart. Jo, jo. Ja, det håber jeg. Hej! Jeg til at lave 3 bog. Det er sjovt at være venner, det kan jeg lide. Hun er super nuttet. Jeg skal en 3 gange kontrol herovre. Og rigtig godt. Vi bliver simpelthen så glade herinde, når du synger. Det er så dejligt.
Er det ikke hårdt for dig, at du skal lave det sådan der? Ej, det er ikke så svært. Se, det tog mig jo ikke mere end 10 sekunder. Det er jo ikke så svært. Ja, Så der er bedste piger sådan der. Det er nok bedst, det bliver sådan der. Ja. Rebecca 2009 og venner. Ja, det er okay. Godt. Det gør jeg, Rebecca. Er den ikke super sej? Den kan du give til nogle af dine venner i julegave. Pak den ind, og så måske lave sådan en rigtig kassette. Men jeg kunne godt lave noget, hvor der var stået noget tekst ind her. Om bagpå? Ja, i teksten kan du sagtens... Nå, ja. Den kan du sagtens lave på et lille papir og klippe ud og sætte ind. Det kan I sagtens Ja, jeg kan have det højt og tydeligt. Kan du svare det højere? Du ser ikke højt nok. Ja. Højere. Jeg har lavet sammen med dig. Det er rigtigt. Jeg har så der lavet den. Hvordan har det været at lave den? Det var sjovt og hyggeligt og skægt. Ja. Og hvordan var det at være inde og spille ind i dag? Det var hyggeligt. Det var lidt sjovt. Men jeg var også lidt nervøs. Jeg synes ikke, jeg var nervøs alligevel, men jeg var lidt nervøs i starten. Ja, i starten. Man kan ikke åbne, før der er lyst om. Jeg har en gave til familien alle sammen. Også en skole. Hej Rebecca. Rigtig glædelig jul. Ja, også en til dig, Brosted. Også en